Hvad kunne man gøre for at mindske eller stoppe dette problem? Man kunne i Danmark lave en miljøuge, hvor man kun lærte om miljøet. Den her uge skulle så også indebære en konkurrence, hvor skolerne i Danmark skal konkurrere om, hvem der kan samle mest skrald på denne her uge. I slutningen af ugen vil de så veje deres skrald, og en vinder vil blive fundet. Vinderen får så en hel dag i forlystelsespark. The weather cold, the weather so chill, chilly, willy, penguin.